Goddag, goddag. Træffer jeg tandlægen? Ja, det er mig. Nå, det var trist. Farvel. Hvad er der i vejen? Undskyld, tandpine. Ja, det er ikke noget undskyld. Jeg elsker tandpine. Ja, jeg tænkte mig, at måske at de kunne gøre noget ved det. Ja, værsgo at sidde ned. Det har jeg prøvet. Det hjælper ikke. Jeg sæt dem nu, ikke? Sådan, ikke? Værsgo at gabe. Ja, de behøver ikke gabe så meget. Jeg bliver selv udenfor. Hvad siger de til det hele? Ja, det er godt, det ikke er mine tænder. De ser ikke godt ud. Jeg siger, man er ikke god, de er for køn. Jeg mener tænderne. Hvornår var de sidst hos tandlægen? Mikkelsdag 1938. Men jeg husker det, som det var i går. De skulle kigge op til deres tandlæge regelmæssigt. Det gør jeg også. Jeg går forbi deres klinik næsten dagligt, og jeg kigger altid op. Nå, lad os kigge på bisserne. Bisserne? Sig mig, tror de, det er Nyhavns tænder? Nej. Lad os se på gebisset. Ja. G7, V8, B93, den ligger i bunden. Ja, der mangler tre. Ja, dem har jeg fået plomberet. Tandlægen sagde, at de ville falde ud til min tilfredshed. Så gaber vi højt igen. Jamen, hvad hylder de for? Jeg har ikke rørt tanden endnu. Nej, men de træder på min fod. Undskyld. Bevar, det er så sjældent, jeg bruger overlever. Ja, det bliver nok lidt hårdt. Skal vi tage lattergas? Nej, så jeg synes ikke, der er spor at grine af. Jamen, det er ganske billigt. Roligt. Nu må jeg bore lidt. Så kan det komme til at tykke igen. Jeg siger måske et spisebord. Sig mig, kan det ikke lave en bro? En bro? Hvorfor det? Jo, så tandpinen kunne gå over. Vi har en stik hjerne. Aha. Er de nået så langt op? Der er sølv på bordet. Ja, det havde jo været med indbringende, hvis det havde været olie. Jeg tror, jeg vil fylde den op med guld. Ja, så vil jeg tage navneforandringer. Til hvad? Morgenstund. Han havde altid guld i munden. Der er bare en ting. Den tand bliver så kostbar, at de må sove med hovedet i pengeskab. Nå, men jeg kan trække den ud. Ja, men lad det gå som lidt babu-babu. Babu-babu? Ja, jeg mener altså hurtig udrykning. Vil I så ikke hellere have lattergas? Hvad koster det? 200 kroner og 30 øre i frimærker. Ja, så går vi til den. Ja, det er ikke sådan, de jager patienterne væk. Ja, men det var min drøbel, de havde fat i. Nå, men nu går vi til kleinerne. Ja tak, men ikke til mandlerne, vel? Ja, værsgo at skylle. Det hele er overstået. Det er lige 567 kroner og 10 øre med slæv. Tak, så tror jeg alligevel hellere, jeg vil have en lattergas.